I dag tid på Vesterskole i Silkeborg for at interviewe nogle elever om deres forhold til mobning på de sociale medier. Jakob Jensen, hvad er dine forhold til det? Jamen, jeg har jo ikke på den måde nogen forhold. Det har jeg ikke. Jeg har dog set mobning før. Det har jeg. Ja. Men altså, kan du prøve at komme med nogle eksempler fra hverdagen her i Danmark? Ja, jeg kan. Der er fandme godt et. Vi har sådan en, undskyld ordet, hun er en af de dumme. Nå. Ja. Ja. Hun sidder, jeg ved det godt. Det er lidt grovt. Ja, hun sidder bare lige over i hjørnet. Det er simpelthen fordi hun bliver udelukket af de seje drenge. Nå. Er det sådan, at de løber i klikker eller hvad? Levels? Lidt på måde. Ja, okay. Det var Sådan lidt holder den dumme Så siger vi for. tak herfra for i dag. Nej, vi gør ikke. Ej, er du okay? Ja. Ja, det er det. Min sjæl. Du er måske gode venner med den dumme pige. Ej, hun er pisse irriterende. Nå, ja. Hun fortjener det også, at hun, men hvis nu det havde været en, jeg kunne lide, jo. Ja, det forstår jeg godt. Jeg tror, vi skal have ham til psykolog. Det skulle være heldigt, det var hende, var. Det var det. Men jeg tror, vi takker af herfra fra Vesterskole. Ja, for så har vi fået fat i endnu en elev på Vesterskole. En elev, der går i samme klasse som den tidligere interviewer, Jakob Jensen. Så Christoffer, Ja. er det noget, du kender til? Er der nogen i jeres klasse, der bliver udsat for mobning? Ja, altså der er hende den dumme over i hjørnet. Ja, altså hun er sgu ikke lige den smarteste. Nej, Det har vi hørt om før. Så vi har hørt den her historie. Ja, altså hun er... Hun bliver tit Altså, det er ikke noget med, at du er til at gå ind og give en lille prik, vel? En gang imellem kan jo godt lige komme til. Man kan godt blive sådan en. Så Det er Ja. fint. Det er det. Så jeg siger tak herfra. Vi ser rundt af. Her har vi så fået fat i gruppen, der skal op. Hende den dumme. Hende den dumme, ja. Grovt ordvalg. Er det... Passer det? Ja. Er de med dig? Ja. Hvad kan vi spørge? Hvordan foregår det? Hvad er din holdning til hende her, den dumme? Må det skydes? Skydes lige? Nej, det er grov ord. Hvad har hun gjort? Vi ikke udtale om noget. Hvad har hende den dumme gjort? Hun er bare dum. Hvad skriver I til hende over Facebook og sådan noget? Lyder. Lyder? Er der andet end bare lyder? Så. Ja, okay. Det er altså nogle grove ordvalg, de bruger her i den her sammenhæng. Ja. Jeg tror, at de to par, de kom lidt skævt ind på hinanden. Jeg tror også, det er lige start. Kemien, den kører bare ikke mellem den her lille klike, som vi kalder det, og hende den dumme. hun er bøsse. Hun er bøsse. Nej, så var det alligevel. Hun skal ikke være bøsse. Nej. Hun er dum. Vi har nu fået fremfisket et interview med hende den dumme, Hende den dumme. der bliver mobbet af de store drenge på skolen. Bliver puffet til at blive kaldt hele ting. Det er jo dig, de kalder hende den dumme. Hva? Det er aldrig sjovt at snakke om sådan noget. Du skal vide, at vi er eksperter på området. Ja. Har du et vist øgenavn eller noget, de kalder dig? Ja, hende den dumme. Hende den dumme? Det er Det grovt. har vi hørt Det er noget. grovt ordvalg. Det må Men, bare skade dig indeni. Det må virkelig, altså mobning, det er som om, det er et sat op indenfra og ud. Man kan ikke gøre noget ved det. Men, Har det skadet din hverdag? dit sind og din personlighed. Ja. Det har det. Der kan I se, hvad mobning gør ved folk. Men Hvad hvad skriver de over Facebook? Og diverse medier og sociale medier. Og spørgsmål på formspil og Det gælder meget lyder. lyder. Der kan I se, hvor hårdt det er ved en. I kan virkelig ramme som 10 slag i ansigt. Ja, men hvordan er det? Hvordan skader det dig? Hvordan har det skadet dit forhold til familien og hvordan du er i din hverdag? Ja, jeg er meget ked af det. Jeg er ikke så social mere. Jeg ser ikke så meget. Du spørger måske meget direkte, men har de gjort nogen fysisk skade på dig? Ja. Har de banket dig? Der kan I se, hvor grovt det er. Men jeg tror,
til at afrunde for i dag. Summa summarum det er, man skal aldrig mobbe. Ord kan betyde rigtig, rigtig meget.